Birger Bergman is 55 years old and the man behind this film. Birger was diagnosed with ALS in 1996 and is almost completely paralyzed and can no longer speak. Birger talks or writes with his eyes using quick glance on his computer, allowing him to write an impressive number of articles and even books. The quick glance system works like this. Cameras track Birger's eye movements as he spells out words via an on-screen keyboard, using his gaze as a way of controlling the cursor. If the cursor is kept in the same position on the screen for 5 seconds, this is interpreted as a mouse click and activates a particular letter or word. Birger can easily access the internet and spends a lot of time on his homepage and communicating with other people in general. Before ALS entered Birger's life, he was in the flower business and was used to dealing with a lot of different people every single day. His curiosity about other human beings has not changed, and with the help of quick glance, Birger is able to communicate in much the same way as before. Birger lives with his wife Jutta, and the fact that Birger can still communicate given the right communication aid has been absolutely invaluable for the couple. Så jeg er jo blevet vant til at vi lever som vi gør. Jeg er blevet vant til at vi har en anden form for kommunikation. At vi må kommunikere via øjnene. Og det er måske der, hvor det er mest markant. Den største forskel, ikke? Det er kommunikationen. Selvfølgelig kan vi tale på stavetavlen, men den ekstra mulighed, det er at bruge computeren, den er uerstattelig. Altså den kontakt, vi har til omverdenen, og alt det, han kan nå at få skrevet der, det er jo... Det kan slet ikke gøres op. Det betyder bare så meget. Jamen det giver jo den uafhængighed af andre, som er rigtig vigtig. Selvfølgelig skal han have hjælp til at komme til computeren, men når han sidder ved computeren, så kan han jo selv, skrive det han vil, og kan skrive det uden at der er andre der nødvendigvis behøver at høre det. Det vil sige, at han kan også skrive et brev til mig uden at der er andre der behøver at være involveret, så det stadigvæk kan blive mellem ham og mig. Selvfølgelig, når vi er alene, så kan han også stave det, det er klart. Men når han sidder ved computeren, så sidder han jo med hans egne tanker og kan skrive et længere brev, hvis det er det, han vil. Så han har større mulighed for at få sagt en hel masse på den måde også. Jeg vil sige, de to ting supplerer hinanden. Og vi er nødt til at undvære den ene. Altså, vi er nødt til at undvære computeren. Også fordi, at Birger netop får skrevet meget mere, end han ellers ville. Selvfølgelig, vi har selvfølgelig tabt Birgers stemme, kan man sige. Han har, altså det er jo tab for os begge to. En stemme er jo en del af en persons identitet. Så der har vi jo haft et tab. Så jeg kan jo ikke, altså, eller når Birger vil sige noget til mig, kan han jo ikke sætte tone, sætte lyd på. Han kan ikke, hvis han er vred... sætte en bred lyd på, og hvis han vil sige noget kærligt, jamen, så kan han ikke sætte en kærlig lyd på. Men jeg har jo altid, jeg kan jo altid se glimt af de øjet på Birger. Altså øjnene kan jo det hele taget sige rigtig meget. Så Birger er heldigvis en del af sin mimik bevaret også, og kan smile. Og det er jeg dybt taknemmelig for. Så med mimikken og med øjnene kan han jo nærmest omfavne mig, synes jeg, nogle gange. Så man kan stadigvæk sige mig, selvom man ikke har talens sprog. Så det er jo blevet vores liv, vores livsstil faktisk. Det bliver faktisk blevet en livsstil at leve med ALS, vil jeg sige. Så det er svært at sige, hvordan det ville have været uden ALS, synes jeg. Det har jeg faktisk svært ved at forestille mig.